Senere i dag, så hvis I følger lidt med her på siden, så senere i dag, så kommer jeg til at vise jer en kæleøvelse, som er helt fantastisk. Du kan se, nu tager jeg min hånd ned, så søger hun den, og ligesom, og hvis jeg tager den op, sådan, så skubber hun, se, så ligesom, jeg vil have mere, jeg vil have mere, men på en rolig måde. Den øvelse vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg har lært den der, sådan så I andre ikke kan se det her på siden. Det viser jeg lidt senere i dag. Jeg gør det ikke nu, fordi at nu har hun tullet lidt rundt, og vi spiser morgenmad, I kan se. Bettina sidder stadig deroppe med sin ostemad, ja. Og har været i stallen og ordnet de ting, og jeg har siddet og spist morgenmad også på den anden stol. Hun har bare lagt sig herover i donut, sådan her. Det skal så siges, at for 2 dage siden, da hun kom, har set op med poten op og være. Og det der med at række en pot frem, det er, at vi er gode venner, vi har et forhold, det er rigtig godt. Det er jo dejligt. Alle hunde vil jo et eller andet sted gerne lære at kæle, altså, eller vil gerne kæles med, kæles for, og de vil også kæle os, kan du se. De gør det så bare med, at de kan slikke os på hånden og sådan noget, ikke? Hun er altså kun, skal man lige huske, 5 måneder gammel, så det er jo også naturligt, at de har krul i røven. Og når man er den race, man er her, flatcoated, altså halv flatcoated retriever og halv australsk shepherd, så er man altså også en hurtig hund, ikke? Men I kan se her, hvad vi har trænet de sidste 2 dage med kæl, hvad man får ud af det. Så vi gør det lidt i baglændt rækkefølge. Nu viser vi, hvad man opnår med det. At der er ro på, man kan kæle på den gode måde, stille og roligt. Men følg lige lidt med senere i dag, så laver jeg videoen på, hvordan vi kom derhen. Altså det her med kæle. For det her med at kæle, det er rent faktisk en øvelse i sig selv. Så... Og det ligger hun bare og hviler, ikke? I kan se, den er helt lettet ved hovedet og bare slapper af, ikke? Sådan der. Og det er jo dejligt. Og det er jo rent faktisk hendes udfordringer. Hun skal være her i 14 dage, og hun har været i 2 nu. Og hun piskede jo rundt og bed i alting og alle de her ting. Og når jeg siger alle de her ting, så er det fordi, det var ulideligt. Altså som i ulideligt. Og hun har også gjort det ved os. Bidt i snoren og bidt i vores tøj og alt det her. Og det er jo... Det er jo bare fordi, at det er, at hun er en valp. Det er bare fordi, det bliver gjort ikke korrekt, kan man sige, samværet. Og det er det, vi lige er i gang med at lære Skipper her. Og så skal mor og far jo selvfølgelig lære det bagefter, det er klart. Men alene det, jeg kan sætte mig ned i knæ rent faktisk. Nu ligger hun så til rette, ikke? Alene det, jeg kan gå ned i knæ til hende, det kunne vi jo heller ikke få det for 1 time siden. Altså fordi så ville hun hoppe og danse og springe, ikke? Nu her, så søger hun jo at få det her, ikke? Gør sig til. Åh, det er godt, skat, spreder. Altså ligger, så man kan snuse. Det er det, de gør, så viser de, altså, fordi det er, hun er en valp, ikke? At så kan man snuse til hende og sådan noget. Men det er jo ikke det, vi har interesse i. Vi er jo ikke en hund, jo. Så det behøver vi ikke. Men det er, hun lægger hånden eller der på den op på os. Og nu trækker hun hen til mig, ikke? Altså, fordi hun gerne vil have mere og mere og mere. Og det er jo dejligt. Men der skal man lige holde det nede i et roligt tempo, hvis det er det, man gerne vil. Bliv ved med at opnå på den lange bane, fordi hvis vi hopper på limpinden med, at hun så siger, så kan jeg lige gøre noget mere, kan jeg lige gøre noget mere, hurtigere, hurtigere, hurtigere. Men så er det jo bare det, man får på den lange bane, så man skal beslutte sig, hvad er det, man gerne vil have på den lange bane. Hende her, hun må gerne være i sofaen, eksempelvis, og der vil man gerne have, at hun ligger ved siden af en, når man ser TV-avis, vind og dans, hvad ved jeg, Masterchef, eller hvad man ser, eller dyrefilm, måske, det gør jeg jo. Så må hun gerne ligge ved siden af, og så kan man ligge og kæle hende. Og det kunne man bare ikke, da hun kom i torsdag. Og det vil man gerne opnå også, ikke? Så det er også en del af det. Så følg med på siden her om... Jeg vil ikke fortælle jer, hvornår, men, fordi jeg ved det ikke. Men når jeg får lavet videoen i løbet af i dag, hvordan er vi lavet det tricks, kan man sige, det her med at kæle. For det er en øvelse, kæleøvelsen. Så viser jeg det på siden her, ikke? Så det er sådan noget, der ellers normalt kun kommer ind i vores online hundetræning. Men nu får I altså, det tricks får I lige med. Så jeg håber, vi ses senere.